Almindeligt helbredstjek. Hej, kom indenfor. Hvad kan jeg hjælpe med? Hej. Jeg vil gerne have et almindeligt helbredstjek. Selvfølgelig. Er der noget særligt, du er bekymret for? Ikke rigtigt. Men jeg vil gerne være sikker på, at alt er i orden. Har du haft nogle symptomer på det sidste? Jeg har været lidt træt og haft mindre energi end normalt. Har du haft nogle symptomer på det sidste? Jeg har været lidt træt og haft mindre energi end normalt. Hvor længe har du haft det sådan? I nogle uger, tror jeg. Sover du godt om natten? Ikke altid. Jeg arbejder meget for tiden. Det kan godt påvirke kroppen. Ja, det tænkte jeg også. Men jeg vil gerne have taget blodprøver. Det kan vi godt. Vi kan tjekke blodprocent, jern, blodsukker og stofskifte. Det lyder godt. Kan I også måle mit blodtryk? Ja, det gør vi i dag. Og jeg laver også en henvisning til blodprøverne. Perfekt. Tak skal du have. Undersøgelser en gang om året. Hvad kan jeg hjælpe med i dag? Jeg vil gerne spørge, hvilke undersøgelser man bør få lavet en gang om året. Det kommer lidt an på din alder, dit helbred og din familiehistorie. Jeg forstår. Jeg vil bare gerne passe på mit helbred. Det er en god idé. Vi plejer at se på blodtryk, vægt og eventuelt blodprøver, hvis der er behov. Kan man også få tjekket vitaminer og jern? Ja, hvis der er symptomer eller mistanke om mangel. Jeg føler mig nogle gange træt og uden energi. Så giver det god mening at tage nogle blodprøver. Hvad med kolesterol og blodsukker? Det kan vi også undersøge. Fint. Jeg vil gerne have et grundigt tjek. Så bestiller vi relevante prøver og følger op, når svarene kommer. Det lyder rigtig godt. Har du andre spørgsmål i dag? Nej, det var det. Tak for hjælpen. Henvisning til ultralyd af brystet. Hej, hvad kan jeg hjælpe med? Hej. Jeg vil gerne tale om mine bryster. Ja, selvfølgelig. Hvad drejer det sig om? Jeg vil gerne have dem undersøgt. Bare for at være sikker på, at alt er normalt. Har du mærket en knude, smerter eller andre forandringer? Jeg synes, jeg har lidt ømhed. Men jeg er ikke sikker. Hvor længe har du haft det sådan? I nogle uger. Har du set ændringer i huden eller ved brystvorten? Nej, det har jeg ikke. Jeg kan først undersøge dig her i klinikken. Ja, det er fint. Hvis der er behov, kan jeg henvise dig til en ultralydsscanning.
Det vil jeg gerne. Hvis du synes, det er relevant. Det vurderer vi efter undersøgelsen. Okay, tak. Jeg vil bare gerne være på den sikre side. Forebyggende undersøgelser for kvinder. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg vil gerne spørge om forebyggende undersøgelser for kvinder. Ja, selvfølgelig. Hvad tænker du på? For eksempel brystundersøgelse, blodprøver og andre rutinetjek. Det afhænger lidt af din alder og dine symptomer. Jeg har ingen særlige symptomer, men jeg vil gerne følge op en gang om året. Det er fornuftigt. Vi kan tale om blodtryk, blodprøver og eventuelt gynækologiske undersøgelser. Kan man få lavet celleprøve her? Ja, det kan man i mange tilfælde. Og hvad med brysterne? Hvis du har symptomer eller bekymringer, undersøger vi det nærmere og henviser dig ved behov. Okay, jeg vil gerne være bedre til at passe på mig selv. Det er en rigtig god idé. Kan vi starte med blodprøver? Ja, det gør vi. Svar på blodprøver. Hej igen. Nu har vi svar på dine blodprøver. Godt, jeg har været lidt spændt. Det forstår jeg godt. De fleste værdier ser fine ud. Det var godt at høre. Dit jern er lidt lavt, men ikke meget. Okay, hvad betyder det? Det kan godt forklare, at du føler dig træt. Skal jeg gøre noget ved det? Ja, vi kan tale om kost og eventuelt jerntilskud. Er resten normalt? Ja, blodsukker, stofskifte og kolesterol ser pænt ud. Det er jeg glad for. Vi kan tage nye prøver om nogle måneder, hvis det bliver nødvendigt. Det vil jeg gerne. Så laver vi en plan sammen.